Godmorgen. Så er jeg op. Den er lige ved at være 8. Skål på det. Jeg har feber allerede. Stoppe, men der er så en lille smule køligere. Der er stadig ikke varmt på lårens. Men ikke 26 grader, så. Det er så kun 22 grader. Der er lige en tag køle, så det er bare rart. Nu har jeg lige åbent døren også. Så jeg stopper med, de der daglige. Jeg gider ikke snakke om penge hver eneste morgen næste 1000 dage. Jeg kommer til at gælde til, at efter 60 år jeg måtte prøve at... Jeg kan godt lave sådan en video her. Jeg kan godt lave sådan en video der. John venter bedre tid. Det er kun en gang om måneden eller to. Så jeg skal lige købe den meget nye kalender her. Jeg må købe en, når min YouTube-penge er kommet. Men den 26 må lige købe sådan en årskalender. Så jeg ved at lave sådan en sæd. Har en for resten af året, har en. Prøv ikke at købe en lige nu, men skal jeg købe sådan en årskalender. Så jeg kommer til at komme op på dag 2500 eller sådan. Og så det gider jeg altså ikke at lave hver eneste dag. Stå på hver eneste dag og så snakke om, jeg, hvorfor jeg ikke har nogen penge. Så jeg har ikke nogen penge på det, jeg på kørselspension og afdrag på gæld. Det har kommer til at gælde næste to år. Og jeg har kun én gæld fra det nærmest. Det er kun 20.000 kroner. Så der er så bare det, at jeg har 0 gæld. Altså, når jeg engang fylder 3 om 2 år, hvor jeg har 0 gæld. Selvom jeg kun har sparet 5.000 kroner op eller sådan noget, men så står jeg jo bedre. Altså, selvom jeg kun har 10.000 på min bankkonto i 60 år. Men bare det, jeg har 0 gæld, jo. 0 gæld, jeg skal afdrage på. Så jeg kan altså ikke vente til 60 år, til at begynde at lave et eller andet liv. Så jeg bliver nødt til at starte sådan fra oktober, ikke? På oktober har jeg de der cirka 6.000-7.000 om måneden, som jeg prøver at lave med det. Hvor lave det der, så er der 100 kroner om dagen til mad og lommepenge. Spar 3.000 for at lave et eller andet billigt, som jeg gør nu. Ris. Så det er simpelthen også sødt, der må leve af ris og gulerød og løg og så. Og rugbrød, leverpostej, leve et eller andet billigt. Så man gør også gode af gulerød. Så rugbrød, det man kan ikke lave billigere af rugbrød, leverpostej. Og sådan noget ris med et eller andet på. Selvfølgelig drop cola. Gider ikke gøre det nu, fordi det er så varmt hele tiden. Jeg pøser så altså ikke at drikke cola fra morgen til aften. Så jeg drikker 2 liter cola om dagen. Det er jo så 10 kroner om dagen også. Så. Så pøser jeg ikke at drikke cola hver dag. Nu kan du drikke cola. Fredag, lørdag, søndag, så. Jeg gider ikke sætte en masse regler op for mit liv, hvad jeg ikke må, og så. Altså, hvis jeg har lyst til et glas cola klokken 8. Altså, hvis jeg har lyst til et glas cola klokken 8 om morgenen, der, søndag morgen, så er det så det, jeg gør. Hvorfor jeg skal have regler med, at det må man ikke, og hvorfor må jeg ikke det? Det er, ikke, det er altså ikke bedre at lave kaffe. Altså bedre at drikke kold cola om morgenen. Det er bedre at drikke kold cola om morgenen, end at lave en kande sur sort kaffe. Hvorfor skulle drikke sådan noget kaffe der? Smager altså mærkeligt. Når man ikke har drukket kaffe mange år, smager det altså mærkeligt. Så er det jo mega dyrt. Man skal gå og bruge flere tusinde hver måned til at købe
Café latte der, det gør man, hvis man bor som storbysliv. Køber 2 kopper kaffe om dagen i byen, det bruger man måske 70 kroner om dagen på kaffe eller sådan. 2 kopper kaffe gange 30 der, det er lige 7 kroner, det er 2.000 kroner der. 2.000 kroner på at købe en kop kaffe til 35 kroner 2 gange om dagen. Så jeg render forvirret rundt. Så. Men altså, hver dag kommer jeg lidt smule nærmere. Hver dag kommer jeg lidt nærmere på den fjerde, første. Så, men altså, jeg er nødt til at lave med det der. Jeg er nødt til at lave med, jeg har til færdighedsfunktion, og så bliver det ved. Jeg har en lille ekstra indkomst på min YouTube-penge. Det bliver jeg nødt til at skal bruges til noget godt, jo. Det er altid en god idé at spare lidt penge op. Altså, selvom jeg har sparet op til 10 måneders regninger. Altså, selvom jeg har sparet 100.000 op, jo. Så har jeg altså kun til 6-7 måneders regning. Altså fordi jeg har sparet 100.000 op i gangen, så er det ikke fordi jeg venter mig. Jeg har sikret resten af mit liv. Nu skal jeg sige 100.000 kroner. 100.000. 100.000 divideret med 15.000 om måneden. Nej, 100.000 divideret med 15. Jo, det var 100.000 divideret med 15.000 om måneden til regninger og mad og sådan. Så har man til cirka 7 måneder. Så har man cirka til 7 måneders regning, hvis jeg nu mister min førtidspension. Ja, 100.000 i banken, jamen, så vil jeg kunne klare mig et halvt år. Så det er altså ikke så lang tid, men det er så meget god idé. Det kunne være en god idé. Så man kan jo regne ud, hvor mange sådan regninger man cirka har i snit om måneden, og så kan man jo så lægge 5.000 oveni til mad og lommepenge. Det er så de penge, man skal bruge hver eneste måned for at kunne leve. Så man nu har regninger for 12.000 om måneden. Sådan i snit der, så kan man jo så lægge 6.000-5.000 oveni til noget billig mad, og så er det så 17.000. Hvis man har sparet 170.000 op, jamen så er man altså ikke stinkende rig. Så har man altså kun penge, så har man penge til 10 måneders regning af mad og så. Så det vil altså være en god idé. Det vil altså være en god idé for alle mennesker at spare 200.000 op. Fordi så har man altså til 10 måneders regninger af mad og så. Så fordi man har sparet 200.000 op, så er man så ikke sikret resten af sit liv økonomisk, så skal der en 0 mere på. Så skulle der være 2 millioner, man har sparet op, og så er der til mange par års regninger. Og så er der til 100, man har sparet 2 millioner op, så har man til 100 måneders regning. Så kan man tænke på at gå tidligt på pension og sådan noget. Man får så folkepension som 68 år gør jeg jo, så har jeg haft 2 millioner eller sådan. Så kunne man så gå på efterløn som 58 år. Det er jo det folk de gør, de regner ud hvor mange penge som de har i banken, og så dividerer de 20.000 kroner op hver måned. Altså hvis du skal bruge 20.000 hver måned til mad og regninger. Så kvart million om året. Hvis du har 2,5 million sparet op på det, så har du så til 10 år. Så 0,5 million ekstra. Så kan du roligt spare nogle penge. Det er altid godt at spare nogle penge op. Specielt hvis man har en lav indkomst, er det endnu vigtigere at spare penge op. Så skal jeg spare nogle penge op. For simpelthen bare for at have til nogle penge til regninger. Så det jeg siger, selvom jeg når at fylde 60 år, og jeg kun har 20.000 i banken, så står jeg altså bedre. Jeg står meget bedre.
Så det er så søndag. Min YouTube-penge kommer fra fredag eller mandag. Jeg tror, de kommer mandag. Fordi jeg skal altid vente ekstra tid. Så. Men om en uge er det jo mandag dagen efter. Så jeg må vente en uge mere.